Der er sket noget epokegørende i vor tid. Bibelens to testamenter har fået et tredje. Det er skrevet af Martinus. Det hedder det tredje testamente, og det er alkærlighedens videnskab. Det er fortsættelsen af Bibelen videnskabeligt gjort for det moderne, humane menneske. Det er Kristusmissionen, der er fuldkommen gjort nu.